Jamen, vi stod jo for at skulle have udskiftet en presser. Vi har i mange år haft de der 9 presser, og vi stod jo så og skulle af andet fabrikat jo, og vi stod jo så og skulle have en ny der i 15, og så eksporterer vi stadig mellem 5.000 og 6.000 tons halm til Tyskland og Holland om året. Og det er sådan set halmpresning, halmbjergning, det er en af de største artikler, vi beskæftiger os med. Der kom Krone så ind i billedet, fordi at de kunne lave nogle hårdere baller. Og i og med, at vi sælger så meget halm til eksport, så er det væsentligt, at vi kan få så meget på bilerne som muligt. Så vi fik handlet en der til sæsonen 15. Og vi nåede faktisk kun at have den i en måned. Så bliver vi kontaktet af forhandleren, om ikke vi skulle have en til. Og resultatet, vi havde fået ud af, at på det tidspunkt var jo rigtig godt. Vi fik lavet nogle hårde baller, og det var driftsikker, det kørte bare. Årsagen til, at vi er kommet så godt i gang med de kronepresser, er jo, at det resultat, vi fik ud af, med den enormt høje ballevægt, og stadigvæk uden driftstop. Når ballerne de skal klemmes så meget sammen, så er det klart, så skal der være noget bagved, der kan holde til det. Og det, jeg har ikke mødt andre fabrikater, der kan det. De er bygget til det, og de kan holde til det. Vi har ikke driftstop overhovedet, vil jeg sige. Noget af det, vi også har brug for, og som det virkelig lykkes for Krone, det er, at når det går noget i stykker, så tager det meget, meget kort tid med at få hjælp og få reservedele. Vi oplever aldrig, at det kan man ikke. Altså, vi har jo prøvet med andre fabrikater, det kunne gå en uge, inden vi kunne få en gearkasse. Altså, i løbet af natten, så ligger reservedelene, vi skal bruge, så ligger de hjemme på gårdspladsen. Enten kommer de fra Brøns, eller så kommer de fra Tyskland, men det tager et halvt døgn, og vi oplever aldrig, at der er noget, der ikke findes. Vi har forbindelse med mange fabrikanter og leverandører, men der er simpelthen ikke noget sted, man lever sådan op til kunden, som man gør ved Krone. Der er simpelthen en vilje til, at man er der for kunden, men man er der også for, at kunden skal få mest muligt ud af det. Det er uovertruffen, vil jeg sige. Vi oplever det ikke andre steder. Og det er en styrke, der er helt enorm, når man er bruger. At vi ved, at driftssikkerheden er stor, men også, hvis det går noget galt, så bliver vi hjulpet på rekordtiden.